handler om menneskets historie. Men sådan med fokus på, hvad for nogle idéer vi får som mennesker. Så det sådan går fra fortid for meget lang tid siden med en masse mystiske symboler og den slags billedsprog, som man havde dengang, sådan gammeldags tegneteknik. Starter tilbage i sådan noget oldtid med nogle underlige, en underlig øjle og noget mystik og sådan Maya-templer fra mange hundrede år siden. Så går det sådan op igennem historien med konger og underlige opfindelser, samtidig med at stilen ændrer sig sådan fra det gammeldags til noget mere nyt, som det kommer igennem nogle forskellige kunstretninger og sådan. Det bliver nok meget rodet for udforstående. Det bliver nok sådan en eksplosion af indtryk for de fleste, som så ændrer sig. Og det har noget at gøre med, at det er et vægmaleri, så du kan ikke se det hele på en gang. Altså man er nødt til at stå i den ene ende og kigge på den del, eller stå i den anden ende og kigge på den del. Hvis du står hernede, så kan du ikke se, hvad der sker dernede, hvis du står omvendt, og så vice versa. Så det er ligesom, det tror jeg bliver oplevelsen. Så man kommer herop af, så bliver jeg nødt til at økonomisere med pladsen og tiden, eller ligesom hvor meget plads der er tilbage, og hvad der mangler at ske i min historie, ikke?